Da jeg gik i skole, så var min bedste veninde Celine. Og vi boede rigtig tæt på skolen, og ofte gjorde vi det, at vi gik hjem til Celine. Og på vejen hjem, så gik vi og talte om, hvad vi måtte skulle lave. Og vi kunne aldrig blive enige, så derfor havde vi en regel om, at hvis man ikke gad det, den anden gad, så skulle man lave den regel, at man skulle tælle til 10, og så skulle den ene foreslå noget. Og hvis man ikke gad det, så skulle den anden tælle til 10, og sådan og sådan. Og sådan skulle vi blive ved, indtil vi havde fundet på noget. Så den her dag, så gik vi, og vi talte. Jeg startede med at tælle til 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og Celine, hun sagde, vi kan lege fangeleg. Ej, det gider jeg altså ikke. Nå, så tæller jeg, sagde Celine. Så tæller hun 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vi kan lege far og børn. Ej, det gider jeg altså heller ikke. Sådan blev vi ved og ved. Til sidst så talte Celine så til 10. Jeg sagde 1, 2, 3, 4, 5. Vi kan drille. Yes, vi kan drille. Det vil jeg gerne. Nå, hvad skal vi finde på? Så gik vi hjem og grublede lidt over det. Og Celine, hun havde fået et lille bøjleur, et af de der fra BR, hvor det var sådan en bøjle, man kunne sætte rundt om armen, og det var et turkist ur, og det var vældig flot. Så fandt vi en meget lang, tynd snøre, der var gennemsigtig og bandt i uret. Og så gik vi op på Celines terrasse, hun boede over en kiosk. Og så gik vi derop, og så tog vi uret ud over kanten og hejste ned foran den kiosk, hun boede over. Og så lagde vi uret ned, og det var mig, der holdt først. Og vi sad der og ventede og ventede. Og der kom ikke nogen. Men lige pludselig så gik døren op, og der kom en mand ud. Og han kiggede sådan, hvad er det, der ligger dernede på jorden? Og så skulle han lige til at tage fat i uret. Og så sagde Celine, hejs, og jeg hæv alt, hvad jeg kunne, og uret fløj op i luften, og manden blev helt forskrækket. Og så kiggede han sådan op, men han kunne ikke se os, fordi vi havde lagt os ned, og vi skraldgrinede. Bagefter så var det Celines tur til at hejse ned igen. Og vi ventede og ventede, og lige pludselig gik døren op igen, og der kom en dame ud. Og hun sagde, hvad er det, der ligger der? Og så skulle hun lige til at tage fat i uret, og hun nåede det næsten. Men så hejste vi uret op, og damen hun fik et kæmpe chok, sagde hun, og vi grinede og blev liggende på gulvet, indtil vi var helt sikre på, at hun var gået væk. Så hejste vi det ned en gang til. Og denne gang, der tog det rigtig, rigtig lang tid, inden der kom nogen ud, og vi ventede. Og vi skulle lige til at give op, men så kunne vi høre døren gå op. Og ud kom en kæmpe stor mand. Og han kiggede sådan, hvad er det, der ligger der? Så tog han hans kæmpe hånd ned imod uret, og han var lige ved at få fat i uret. Og så sagde, hejs, og jeg hejste uret op. Men det der skete, det var, at uret det faldt op i hånden på manden. Og så tog han fat i det, så kiggede han på det. Hvad søren er det? Og så kiggede han op, så han også, at vi stod deroppe. Så han sikke nogle møgtøser, og så kylede han uret ned på gulvet og trampede på det. Åh nej, vi blev så bange og så ked af det, fordi han trampede på uret. Og vi turde slet ikke gå ned og tjekke det. Så vi ventede en halv time, før vi turde gå ned. Og da vi kom ned på gaden, så vi det her ur, og det var gået helt i stykker. Og der var glasskår ud over det hele, og Celine tog det med op i hånden, og hun var så ked af det. Så tog hun det med på værelset, og vi sad der. Og lige pludselig gik døren op, og vi troede, det var manden, og vi blev så forskrækkede. Men så var det Celines mor, der kom ind og sagde, hej piger, hvad laver I? Og hun kunne godt se, at vi var kede af det. Men så sagde hun, fortalte vi hende, hvad der var sket. Og så sagde hun, det er jeg ked af at høre, men I skal altså heller ikke drille på den måde. Men jeg har en idé. Hvis nu I hjælper mig med at gøre rent og vaske op og alt sådan noget, så kan I tjene penge, og så kan I gå ned og købe et nyt ur. Er det rigtigt? Vi blev så glade. Og vi skyndte os, og vi skurede, vi skrubbede, og vi vaskede op og alt det. Og da vi havde vasket op i 2 timer, så fik vi 25 kroner. Og så løb vi hele vejen ned til BR. Vi nåede derned, lige inden de lukkede. Og der var et turkis bøjleur, så det købte vi. Og vi hoppede hjem hele vejen tilbage, og vi var bare så glade, fordi det havde været så forfærdeligt med det ur. Og ved I hvad? Vi gjorde det aldrig igen.